Og så fik vi det første af mange heat i gang på 3000 meter. Og det er selvfølgelig A-heater, der ligger ud her. Og vi har 5 3000 meter heat. Og i det her heat, der er det nogle stykker, der må gå og løbe lige omkring 8.50.
næste dag, og stadigvæk til 8.15. Omkring 8.19, 8.20.